Hej, det er John fra Disco World. I den her video skal vi lige gennemgå den her Ignite 60 fra Beams, som vi har gennemgået lidt i den forrige video, lige hvad den kunne og sådan noget. Nu har vi så fået sat noget strøm på den, og lige vil gennemgå hurtigt, hvad den kan på de forskellige DMX-kanaler, og lige vise, hvad den har af grupper og ting og sager. Så vi prøver lige at dreje den rundt her, så vi får noget lys op på noget, I kan se nede bagved. Det er omkring, kan vi se den. Så selvfølgelig har den pan og tilt på de første kanaler, dreje rundt og justere det. Og så har den, standard strobe, forskellige hastigheder, så man kan justere trinløst. Og på kanal 8 har den de forskellige sådan standard farver. Rød, grøn og blå og turkis og lilla og orange og alle dem her. Og har også den her regnbue-effekt, hvis man fyrer den helt op, og så den skifter mellem alle farverne. Så det er sådan rimelig standard. Går vi over på de lidt højere kanaler, så har den de forskellige goboer. Der ligger en 8 forskellige goboer, som så også har gobo-rotation i forskellige hastigheder. Så det kan man styre lidt, og man kan få dem til at rotere begge veje ved at justere op på DMX-værdien. Og så har den også den her Gobo Shake, som man også kan justere rimelig hurtigt til at ryste lidt frem og tilbage og skabe nogle fede effekter med det. Og hvad har den ellers? Så har den også den her prismefunktion, trefaset prisme, og kan også rotere med dem til også at skabe nogle fede effekter. Så den kan både køre Gobo Shakes kombineret med prismen, så de roterer eller hopper alle sammen, mens de roterer. Så der kan man skabe nogle fede effekter. Så det er mange fede funktioner. Og som nævnt i en tidligere video, så har den her ikke det her multicolor display. Den har det sådan lidt gammeldags digital display, som også er nemt nok at manøvrere rundt i, når man lige har prøvet det nogle gange. Så alt i alt, masser af lys i et kompakt hoved, og selvfølgelig ikke så meget power som i de store hoveder, men prismæssigt så betaler man også lige dobbelt op for de andre hoveder. Så et fint lille kompakt hoved til nogle gode priser, som I kan finde ind på vores hjemmeside. Så vi vender tilbage i en ny video, hvor vi har alle de nye Ignite op. 60'eren, 150'eren, 180'eren. Kom op og sidde i vores showroom. Så vi vender tilbage, når det hele sidder der med en video, og så er I selvfølgelig velkomne herude til at komme og se det, når vi er færdige med det. Tak for nu.